Vi må formode, at Lukas Lund har styr på. Tjek på det. Det bliver Vavro. Ui! Sublime for Dennis Vavro, som i den grad træder tilbage for FC København. Han er med igen. Bidrag med oplæg i premieren, og så det her utrolige frispark. 1-0 til FC København. Længere frem på banen, der sætter tempo. Babacar. Biel. Og det er flot mål. Og så er det spillet nærmest hele vejen ind over stregen. Peter Ankersen er manden, der skubber den det sidste stykke ind. Og det her mål. Armen altså. De spiller Randers Tønden og får parken til at rydde ud i jubelbrøl. Ej, det er mageløst. Ja, der er mange spillere med i mål, ikke? Det, der er allermest med i det, det er Rasmus Falk, som er nede og henter nede bag, og som også sætter fart. Masser af plads til Lea, der godt kan sparke for den her afstand. Oi! Oi! Fantastisk mål af Lukas Lea, som har lavet nogle flotte langskudsmål i den her sæson. Mod Vejle, mod AGF, nu mod Randers. Det er fremragende bakke ind. Ja, det er samme opskrift, ikke?